Det der til min medborger. Og alle andre også, for den sags skyld. Når jeg ikke er her mere, så er der ingen briter eller amerikanere. Eller franskmænd. Ikke nogen danske læger overhovedet skal i nærheden af mig, uden der er opsyn med nogen, som har opsyn med, at der ikke bliver taget nogen prøver fra mig af. Det er mit ønske, og det skal holdes. Men det betyder alligevel ikke så meget, at I alle sammen skal alligevel dø.